og velkommen til mig, Gadget TV. I dag der skal jeg kigge nærmere på det nye Facebook til iPhone og iPad. For en gang skyld er Facebook endelig kommet officielt i en version til iPad, og den ser således ud. Jeg er lige herinde på min YouTube kanal. Der er nyheder, der er beskeder, der er nærheden, der er begivenheder, der er venner, der er de forskellige sider, der er applikationer med billeder, notater, Foursquare, Instagram, MyPhone Plus for iPhone, lister, nære venner, See All og Account. Og jeg gider ikke lige at gennemgå dem alle sammen, men vi kan lige prøve at kigge på nogle af dem. Hvis vi for eksempel tager nyheder. Herude i siden på iPad kan man så også se de forskellige personer man kan chatte med. Og så kan man nemt gå derind og chatte. Her kan man selvfølgelig, ligesom man normalt plejer, se de forskellige ting der er skrevet. Man kan trykke plus her, så kan man synes godt om eller kommentere. Og her kan man som sagt gå ind og chatte. Og det meget praktiske for mig, det er jo at jeg har nogle sider op at køre her på Facebook, og så kan jeg lige gå herind og klikke på det. Men selvfølgelig, hvis man ikke lige har det, så er det måske ikke verdens mest praktiske ting, men det er der i hvert fald. Man kan også gå ind i billeder og se de forskellige fotos man har lagt ud. Vi kan lige prøve at tage den her nytår ting, og så kan vi bare lige prøve at tage, det er altså for lang tid siden skal I lige se, men det er mig med en papkasse, og det var nytår og alt det der. Skidesmart. Man kan sige, at der er jo egentlig ikke rigtig noget nyt i alt det her. Altså det er jo mere interfacet, der bliver optimeret. Det hele foregår med, at du har siden herude, der ser sådan her ud. Og du kan bare trykke på den her for at komme til den side. Du kan se dine forskellige, dem der vil være venner med dig her. Og det er jo sådan set det. Det minder meget om det man kender fra computeren. Selvfølgelig har de bare lige det herude siden. Og det er jo sådan lidt forskelligt. Nogle kan lide det, andre de hader det. Jeg synes personligt det er meget fedt. Især fordi de har de her med sider, men det er fordi jeg kun bruger det meget. Det er jo sådan lidt en smagssag. Men det var i hvert fald bare lige et hurtigt lille kig på Facebook til iPhone og iPad. Ha' en rigtig god dag. Hej.